Rolig. Nej, ikke den Karl. Nej! Karl, afsted, efter den. Han er stærk. Han kan... de lukker. Han kan drible uden at... Karl, skyd! Han er vagt, chefen! Nu er vi, du skal prøve at tage bolden. Nej, man skal være forsigtig at tage bolden fra ham. Ja. Se nu, der løber han lige ind. Det var sygt. Nu spiller han for sygt. De lukker. Det er min morfar. Den er Karl udsygt. Ned med bolden. Prøv at kaste den igen. Skubber den i snuden. Prøv at lade ham ramme. Prøv at lade ham tage den. Far, han er verdensklasse. Kom skud! Nej, nu vil vi bare filme. Hallo. Nu vil vi flytte dig. Er du klar, Karl? Afsted med den. Han er vagt, ja! Anne, kom op, mor. Nej, det er ikke. Dum, din. Mor, nu kommer jeg ind på banen og skifter. Du kan ikke klare Thomas Fransen. Og spiller. Thomas Fransen. Takle. Thomas Fransen. Gul kort. Karl, der er frygt. Karl, der er frygt. Han er verdensklasse. Hvad spiller du? Spiller du helt? Hvad er det, du laver? Hvad er du filmer? Det var en dum bil. Han kan spille udenom Ludvig. Karl, se her. Det er fandme en god tid, tror jeg. Karl, du skal være tilbage. Det er det. Okay, her, Carlo. Spil nu, Ludvig. Skyd. Det er for hårdt, hvis jeg rammer ham. Så rolig.